regnvejr, Louise, fra Carise. Men jeg tror nok, jeg synes, det er mere skægt i dag at få snak om det, end jeg synes, det var dengang. Der var det sådan lidt mere flot, synes jeg, ikke? Der var bal, som det hed dengang, op på Carise Kro. Og så fik man så en billet, hvor man kunne skrive, hvem der stemmebillet, altså hvem der skulle, hvad de ville stemme på, der skulle være den fregnede Louise. Og der var flere, der spurgte, om ikke jeg ville med, men ej, det var lidt flov, det ville jeg ikke være med til. Men til sidst så endte det der med, at jeg sagde ja. Og ja, så vandt jeg. Inderst inde var jeg nok lidt stolt, men jeg var nok sådan lidt generet og lidt flov alligevel, fordi det var jo lidt flov, da alle kendte mig, ikke også? Altså, og, altså det kan jeg ikke sådan helt sige. Men jeg synes, det har været skægt bagefter. Men jeg var meget spændt på, hvad andre synes om det, om de nu ville tænke, åh, hun tror, hun er noget, eller og hvad vil min lærermester og sådan noget sige også, ikke, at jeg gjorde sådan noget i min fritid. Jeg var nok sådan lidt, det var nok sådan lidt bekymret for. Det havde de nok ikke været i dag, sådan nogen, men det var man jo dengang, fordi ja, det var jo ikke noget, man sådan, det var ret nyt det hele, ikke? Ja.